Det her er min YouTube-kanal, og min grandfætter er med. Og vi skal lege gemmeleg. Jeg er, og selvfølgelig så gemmer han så. Og hvad var det nu? Nå ja, og nu, jeg går i gang med at tælle. Og jeg gør bare sådan, så han ikke kan se. Nej, I må gerne se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det var til helvede. Ja, det giver ikke mening. Okay. Den her. Nej, han er ej. Prøv at gå op. Containeren. Ting der, tingling. Den her. Lastbil. Det er han! Ej, det var et godt gemmested. Vi går lige tilbage der, hvor vi der, hvor vi startede. Okay. Hey, det var faktisk ret let. Hvem er det? Shit. Hvorfor? Okay, jeg aner ikke lige, hvad der skete der. Jeg tror, han blev forvirret. Han kigger på mig. Han kigger. Nej, shit. Han tror, han er om bag ved lastbilen ting. Men han er rigtig der. Jeg aner ikke, hvorfor han griner. Det er faktisk ret uhyggeligt. Nej, det var gemt der igen. Han tager mig ikke. Shit. Shit, han døde. Jeg tror bare, shit, nu dør jeg. Game over mig. My game over. Game over mig. My game over.